Jeg hedder Freja, jeg er vild med badebomber. Jeg samlede badebomber siden, at min far var ude at flyve, og han fik en festersgave af en af sine venner. Så var det de der kugler, og de var bare så fantastiske flotte, og de var alle farver. Man kan få dem i, så for eksempel i Sverige, eller i England, eller hvor det nu måtte være. Og så også i Oslo. Jeg elsker jo dem, fordi det er min hobby jo. Altså, jeg kan godt lide, når det er ligesom om de bobler, når de er nede i badekarret. Det er simpelthen så fantastisk, og man kan få nogle forskellige dufte, og man kan få dem til forskellige former og sådan noget. Så det er helt fantastisk, altså.